Nej. Han er nede, han er nede. Død, mand. Lad være med at lyse, hvis I går bag de andre. Det er det forreste, der lyser. Det er det forreste, der lyser. Lad os håbe godt. Helt bag os, helt bag os. Ja. Ja, jeg har det stadigvæk. Han er nede, han er nede! Tag den op over, tag den op over. Ryk med, ryk med, ryk med, ryk på den, ryk på den, ryk på den. Ja, jeg kan ikke åbne. Thomas, Thomas! Jenny, kom nu! Hvor han er nede! Ja tak. Ja tak. Vi videre. Vi videre. Ja, han er lige her. Ja, det ligger lige ude på siden. Abbe! Han er inde igen.